Jakob Brun Larsen, 20 år, og spiller lige nu hos den store tyske gigant Borussia Dortmund. Inden eventyret begyndte i Dortmund, spillede Jakob Brun Larsen hans ungdomsfodbold hos den danske klub Lyngby, og allerede i en alder af 16 år starter hans udlandseventyr i selveste Dortmund. Og det kan man godt sige, at der er rimelig stort for en så ung spiller at komme ned til en af de største klubber i Europa, og så som 16-årig. I 2015 køber Dortmund selvfølgelig Jakob Brun Larsen som en langsigtet køb, og dermed en spiller, som kan gå ind på deres hold om et par år. Vi skal huske på, at da han skifter til Dortmund, er han altså kun 16 år, og da han kommer til Dortmund, begynder han altså at spille på deres U17-hold, og der får han altså 9 kampe, og der scorer han 3 mål og 1 assist, og allerede der finder de ud af, okay, den her dreng her har altså nogle helt specielle kvaliteter, så han kommer faktisk rimelig hurtigt op i U19-truppen. Den unge dansker har altså spillet på diverse ungdomshold for landsholdet, og det største øjeblik, han nok har haft med de her landshold, det var altså i 2016, hvor han bliver udtaget til OL i Rio med det danske landshold. Desværre bliver det ikke en fantastisk god oplevelse for selve holdet, men Jakob Brun Larsen er altså en af de spillere, som virkelig skiller sig ud med det her OL, og derfor kan han altså tage tilbage til Dortmund og spille videre på den her gejst, han har fået med det her OL. Efter OL kommer Jakob Brun Larsen som sagt tilbage med en masse selvtillid, og det kan man altså også se i U19-regiet. Han kommer altså til at spille 42 kampe i Bundesliga Vest for de unge spillere, og der scorer han altså 29 mål og laver 24 assist i de 42 kampe, han spiller. Det må man sige, der er utrolig godt. Og man kan sige, 2018 er nok hans helt store gennembrud. Der får han altså både lov til at blive udlejet til Stuttgart i en halv sæson og vende tilbage til Dortmund derefter. Og i 2018 bliver han altså også kåret til årets mandlige ungdomstalent i Danmark. Hey. Jeg afbryder lige her. Hvad? Du skulle endelig få en pris. Og din mandlige kollega. Ah, tak. Og sådan en her. Åh, sådan. Tak. Jo, tak. Jeg har ikke stemt på dig, men der er mange andre, der har. Du har ikke stemt på mig? Nej. Nå, okay. Skov selvfølgelig. Ja, det er fandme. Det er fandme. Nå, tak. Det er jeg glad for. I 2018 får han altså også lov til at score hans første mål for Dortmund, og det gør han altså imod Nürnberg, så alt i alt kan man altså godt sige, at det her 2018 har været et helt specielt år for Jakob Brun Larsen, og hvis man kigger frem i den nuværende sæson i 18-19, så er han altså en fast del af det her Dortmund-hold, og det synes jeg altså, der er flot i en alder af bare 20 år, og vi skal huske på, at den her unge spiller, han spiller altså sammen med spillere som Reus og Paco Alcacer, som altså er nogle rigtig, rigtig dygtige spillere. Og i år har Jakob Brun Larsen altså fået 16 kampe for Dortmund. 16 kampe, scoret 2 mål og en enkelt assist i Bundesligaen. Og derimod har han også fået lov til at prøve at smage et helt stort selskab, nemlig Champions League. Og der har han altså også fået lov til at score et enkelt mål og lave en enkelt assist. Så alt i alt kan man bare sige, at den her unge gut her er en fantastisk spiller, og jeg er ret sikker på, at vi nok skal få mere at høre om den her unge gut, Jakob Brun Larsen. Men inden vi lige skal runde videoen af, skal vi selvfølgelig også lige høre, hvad der motiverer den unge dansker. Da jeg var yngre, så var jeg meget op til Cristiano Ronaldo og sådan nogle offensive gode spillere, men jeg vil faktisk sige nu, at det er mine medspillere, de motiverer mig, og jeg motiverer dem. Vi ved selvfølgelig ikke helt, hvad den her fremtid den bringer for den her unge Jakob Brun Larsen, men indtil videre kan vi bare hurtigt konstatere, at han kan spille helt op, og han kan spille kant, og han besidder altså en rigtig, rigtig god teknik, en rigtig, rigtig god forståelse for spillet, og så har han altså også køligheden, når han skal sparke dem ind, og så har han bare en rigtig god forståelse for fodbold og tro på egne evner, og det tror jeg altså, han kommer rigtig langt med. Og så spiller han altså også i en klub, hvor de virkelig tror på de her unge spillere. Så fremtiden bringer en masse glæde til alle i Danmark, og forhåbentlig også til Jakob Brun Larsen.